Så det er de aller sidste. Og så passer du lige dig selv, ikke? Hører du efter? Ja. Yeah. Mor, jeg er sulten. Pas lige dig selv, skat, ikke? Må jeg godt spise dem der? Dem der! Ej, nu stopper du! Pas lige dig selv, ikke? Mia, jeg har fundet den. Så kan vi godt til hjem. Kan du få nogle flere bolcher i bilen, ikke? Mia? Mia? Mia, har du spist bæren, eller ikke? Mia, har du spist bæren, eller har du spist bolsjerne? Mia! Du kan da være ligeglad, bare pas dig selv. Mia, har du spist bæren?